anbefaler, at de altid holder sikkerhedsbæltet fastspændt, når de sidder i stolen. Vi viser nu, hvordan bæltet spændes, justeres og åbnes. Dette fly har 7 nødudgange. De finder 2 forrest i kabinen, 4 over vingerne og 1 bagerst i kabinen. Nødudgangen er markeret med exit-skiltet. Hvis en nødsituation skulle opstå, vil en lysstribe i gulvet blive tændt og vise vej til nødudgangene. Thank you.
og så sætter vi næsten sydpå igen. Som sagt, så ligger vi en, vi ligger i 1300 fod, det svarer til en 400 meter, cirka 450 meter deromkring. Så man kan virkelig se noget, når man kommer rundt her. Og vi ligger med en rimelig hastighed, men noget af det er maks hastighed i den her højde. Ikke desto mindre, så brænder vi noget, der ligner 4.000 liter i timen lige nu. Så det er fantastisk sag, at han er at gøre. Og man kan også, hvad jeg vil sige, sådan, man kan ikke høre, om det er ikke nogen nede på jorden, som er det specielle støjende. Det er kun på take-off, den er slet. Og den kommer kroner op på højre side, så sætter vi næsten sydpå igen.
Landing gear.